Jeg er jo blevet den heldige ejer af sådan en, ja nu skal jeg se, om jeg faktisk kan udtale det rigtigt. Yongnuo, tror jeg det hedder. De er populært set blevet kaldt for You-No-Go flashes. Det er en ganske simpel manuel flash. Det vil sige, der er ikke noget TTL, der er ikke noget automatisk overhovedet. Den kan blitse cirka lige så meget, som du beder den om at gøre, og det er faktisk det. Bagpå, forholdsvis simpel. Der er ikke så mange knapper at trykke på. Der er en tænd-sluk-knap. Skal jeg simpelthen undgå at ramme lyset. Der er en mode-knap, som skifter mellem, om den kører manuel, om den kører bare almindelig optisk slave, eller om den kører optisk slave, der ignorerer TTL preflash. Og så er der en pilotknap, simpelthen bare en testskydenknap. Jeg holder knappen inde, så tænder den. Lyser grønt i lampen, når den er klar, og så ellers bare, det vil ikke ramme rigtigt. Den fungerer ganske fint. Og så alligevel, den har mulighed for at lave en S1, det er ganske almindeligt optisk slave. Jeg har lige taget min Mets flash med, for lige at demonstrere. Jeg kunne se, om de blitzer begge to. Det ser umiddelbart sådan ud. Og som I kan se allerede nu formentlig, så er den optiske slave sådan semi. Det er en af de bedre, men den er stadigvæk ikke optimal. Jeg har brugt den på et shoot for ikke så længe siden, i sådan nogenlunde sollys. Og der var ikke rigtig det store held med det. Mængden af lys fra dem er faktisk ganske fornuftig. De er sådan rimelig kraftige. De påstår vist ledtal omkring de 40 eller sådan noget, men det er måske lidt optimistisk. Hvis jeg fyrer helt op for den, så er genladetiden til gengæld også ganske lang. Men det er ikke så meget det der problemet. Jeg brugte den på et shoot, hvor at jeg skød nogle billeder af nogle biler, hvor den hang inde i min Westcott Apollo softbox. Og jeg skød i et kvarter 20 minutter eller sådan noget lignende. Og så vil den lige pludselig ikke udløse mere, så jeg går over og kigger. Og så umiddelbart er mit gæt, at den er overophedet. Der er ikke nogen manual med til den fine en her. Lampen her med pilotlys stor blinket mellem rød og grøn. Så mit gæt, det var, at den var overophedet. Jeg slukkede den og tændte den igen, og den ville stadigvæk ikke. Så den røg ned i tasken. Nu her et par dage senere, der fungerer den fint igen. Så jeg ved ikke, om den bare havde slået en bøvs, eller hvad det var, vi var ude i. Hovedet er justerbart. Den kan drejes 90 grader til den ene side, og 270 grader den anden vej, så du også kan pege den helt bagud. Der er ikke, på min Mets her, der er der sådan en udløserknap, så den bliver hængende. Det er der altså ikke på You-No-Go'en. Det er bare at dreje løs, som det passer dig. Den kan ikke låses fast, men den er sådan rimelig fornuftig hård at dreje rundt på, så det er ikke noget, der er et problem i praksis. Den har også en diffuser og et reflektorkort, hvis man skal lave indirekte lys. Alt i alt vil jeg sige, at den fungerer, men på grund af de problemer, jeg havde med den, da det faktisk galt, hvor jeg havde den siddet i min softbox, så vil jeg nok overveje igen, om jeg skulle købe et par stykker af dem. De er ganske fine som backup flashes. Jeg vil nok ikke bruge dem, hvis jeg havde en model, jeg betalte i dyre domme for, men til sådan en ganske almindelig hyggebrug, så er de ganske fine. Jeg har købt mine over eBay fra en engelsk sælger til omkring 450 kroner stykket. Du kan, hvis du er heldig, finde dem på eBay til en 75 kroner billigere, 375-400 kroner inklusive fragt fra Kina, men så risikerer du, at de skal fortoldes. Der er jeg ikke villig til at tage chancen. Jeg har simpelthen brændt barnskyr i ilden, og jeg har betalt alt for mange penge i fortolkning af mine varer, så jeg sørger altid for at købe inden for EU, så vidt muligt. Alt i alt vil jeg anbefale den. Det kommer lidt an på, hvor du vil spendere af kroner og øre. Hvis du virkelig er på et budget, og du bare skal have noget, der kan lave noget lys, så spring på dem her, for de fungerer ganske fortrinligt. Kvaliteten er so-so. Den føles meget godt. Den eneste anke, jeg har, det er den her batteridør her, der simpelthen sidder, jeg ved ikke, om I kan se det, men i det tyndeste lille bitte stykke plastik, og den hænger bare og rasler. Det er med noget magtværk. Når du først har sat batterier i, så er det ikke noget problem, men det kan altså godt være lidt af en udfordring at få den overtalt til at fungere ordentligt. Til sammenligning, så min Mets flash, den lukker op sådan her sted for, at det fungerer bare meget bedre, ikke så meget slør og så videre. Prisen på den her er selvfølgelig også cirka 4 gange, hvad den her koster, så det er alt efter dit behov. Jeg vil nok overveje at springe på noget Mets eller nogle Sigma, hvis du skal have en billig flash, eventuelt nogle Nissin, selvom det er sådan, Nissin det er i min verden lidt en mellemting mellem sådan en her og sådan en her. Så
Det hele kommer an på budgettet, men det er op til dig. Jeg håber, du bliver en lille smule klogere på, hvad sådan en her kan. Og hvis du har nogle spørgsmål eller kommentarer, så skriv hernede. Så skal jeg nok forsøge at komme tilbage til det hurtigt muligt. Tak fordi I kiggede med.